at syge med. Det er bare stort ansvar, der hviler på et menneske dernede. Steen, han synger også med, og han synger kraftigt. Ja, det gør. Ikke også, Steen? Det er meget kraftigt i dag, kan man. Ja. Det er ekstra kraftigt, synger Steen i dag. Det er altså en meget nem sang. I kender den ikke, men den er lidt. Jeg lover. Vi taler om den senere i nummeret. Tonight, oh Lord, tonight.